Lad mig præsentere iQuest. iQuest er en mobilplatform, der gør det muligt at skabe engagerende og innovative events. Med en kombination af oplevelsesbaseret læring, konkurrence og skræddersyet indhold, sikrer vi, at jeres event bliver en succes. En iQuest starter med 10 minutters introduktion, hvor regler og sikkerhed præsenteres. Herefter deles holdene op i grupper af 5-7 personer per hold. Hvert hold får nu udleveret en tablet, og så er iQuesten i gang. Holdene skal nu svare rigtigt på så mange spørgsmål som muligt. Spørgsmålene udløses ved at finde de virtuelle poster, som vi har spredt ud over byen. Spørgsmålene kan gå på alt fra nøgletal for det møde, I lige har afsluttet, den by, I er i, historie, matematik, et nyt produkt. Kun fantasien sætter grænserne. iQuesten afsluttes med at fejre det vindende hold. Vinderne er det hold, der har fået flest point ved at svare rigtigt undervejs. Teknologien bag iQuest gør det muligt at skabe et unikt event, der er skræddersyet efter jeres ønsker og behov. Det giver en bred vifte af muligheder. I kan fx følge op på kurser, seminarer eller konferencer ved at sætte spot på dagens vigtigste emner med en iQuest. Eller hvad med at lade eleverne lære historie og kultur at kende på en ny og engagerende måde, næste gang I skal på studietur. Skab viden og entusiasme omkring jeres produkt med en skræddersyet iQuest for de vigtigste af jeres kunder. Brug iQuest til at variere jeres undervisningsmetoder på kurser og workshops. Eller start firmafesten på en ny og engagerende måde. iQuest er oplevelser, der virker, og vi er klar til at skabe events, der ikke bare underholder. Created using Powtoon.